Det var stolte elever fra 6. klasse på Strandgårdsskolen, der fredag den 8. juni kunne marchere ind på Østerbro Stadion under åbningsceremonien til skolernes OL. For flere var det deres første deltagelse i en større sportsbegivenhed. Jeg var spændt, fordi det er første gang, jeg har prøvet sådan noget her. Men jeg vil være mig selv, og jeg vil have det sjovt. Og da jeg så kom ind fra indmarch og skulle være her og se på alle sammen, så blev jeg sådan meget, ej, hvor er det hyggeligt. Og for det er jo første gang, jeg har prøvet sådan noget der. Ligesom man ser i fjernsynet. Så når man er i fjernsynet, når man ser fjernsyn, så tænker man bare, hvis det var mig, der var den, og nu er vi her selv. Der kommer hun løbende med faklen. Tak, jeg skal gerne løbe med den. Se nu, hvad der sker. 3, 2, 1. Fyr den! Sådan der! Den olympiske drømme er tæt! Lad mig lige følge. Every day I'm shuffling. 3, 3! 4, 2, 3! Pigerne var de første, der skulle i kamp, og her handlede det om at kaste bolden så langt væk som muligt. Men det er lidt svært, når man er helt spændt. Jeg var nervøs, og jeg havde sommerfugle i maven. Jeg rystede helt. Også da jeg skulle til at kaste bolden, der rystede jeg også helt. Mine fingre rystede. Jeg var meget nervøs. Jeg var også rigtig nervøs, og jeg rystede rigtig meget. Det var bare sådan, jeg tænkte bare, okay, nu har vi chop. Men der var også nogle andre skoler, der var lidt dårligere end os. Jeg plejer ikke at være god til at kaste med en bold, så... Ja, det var ikke så langt. Jeg er ikke så god. På drengenes 60 meter løb skulle der masser af acceleration til i benene, og det var ikke noget problem for ishøjdrengene. Abdul og Burak blev nummer 2 i hver deres hit, og det var de glade for. Det var dejligt. Det var en rigtig dejlig følelse. Efter at have så meget lang tid sommerfuld i maverne, så var det dejligt. Og hun er nervøs, og jeg synes, det var også meget sådan, lidt svært. Der var også nogen, der var lidt hurtigere end mig og ham. Før man skulle gå i gang, så rødte man rigtig meget, så blev jeg så nervøs. De kunne mærke, at de gode råd for træningen blev nyttige. Vi brugte acceleration. De var rigtig gode. Og så brugte vi også lidt tjerne, men fra starten med drukker jeg. Starten. Sidst blev det ikke så, hvor jeg brugte tjerne. Sidst havde jeg helt glemt tjerne, så løb det bare lidt op. Men ellers var det sjovt at løbe 60 meter, og det var også rigtig hurtigt. Det gik hurtigt. Det var en dejlig følelse. Man blev ikke træt af det. Det var bare nemt. Så må jeg prøve igen. Så håber jeg, at komme videre til næste hit. Håber jeg. Og selvom det kun var Burak, der fik en bronzemedalje i 400 meter med hjem, så var eleverne ikke skræmt for at deltage igen en anden gang. Det var rigtig sjovt. Det var specielt. Det var rigtig sjovt. Man har aldrig været med til før. Det er rigtig dejligt at være med i det her år. Jeg synes, det var rigtig sjovt. Det er første gang, jeg har prøvet sådan noget her, så jeg vil gerne prøve det igen. Jeg synes også, det var rigtig sjovt, og jeg vil også rigtig godt prøve det igen. Det er også første gang for mig.